Nej, der var du jo så. Hej. Hvad er det for en tandløs fis? Hvad? Dygtig, Tess. Må vi se din fine hvalpe? Ja. Hvad? Må vi se dem, skat? Hvad? Må vi se dem? Nej, der var de jo. 6 styks. Hvad? Der var de jo. Nej, så fin du er. Passer du bare på dem, skat? Hvad? Gjorde du? Der var de jo. De fryser også. Hvad skat? De fryser også herude i det kolde vejr. Hvad? Ja, det kan være, vi skal tage dem ind. Hvad? Skal vi tage jer ind? Hvad skat?